Første test af Hobostove model 1, eller model babypulver version 1. Jeg har lavet et lille Hobostove ud af en gammel dåse til babypulver. Her ser I den. Jeg har lavet et hul for neden til at fodre det igennem. Bukket kanterne op, så de ikke er så skarpe. Så har jeg lavet hul for oven ved at klippe ud og bukke rundt. I kan se hernede, håber jeg. Der er bare bukket rundt. Og så har jeg boret huller, lufthuller her. Jeg håber det er nok. Men det er det her testen skal afdække. Som gryde, der bruger jeg min mini-trank her. Den skulle gerne kunne holde til bålet. Og det jeg skal varme, det er vand til en gang knorspaghetti, broccoli, mozzarella. Hjemmesnittet ske. Og selvfølgelig vand. Det første der skal ske, det er at jeg skal have tændt noget bål. Og så skal jeg have gang i Hobostoven. Hvis bålet ikke helt ved som det skal, så har jeg taget en dåse med. Der kan lige stå en trank jeg brænder ned i. Og det skulle gerne komme til at passe nogenlunde. Nu får vi se hvordan det går. Step 1, det må være bål. Godt. Og lige at vende tilbage til Hobostoven. Nu har du stået og kølet lidt af. Jeg kan godt røre ved det. Og det ser ud til, at det her der var tryk på, det var ikke andet end noget folie af en slags. I hvert fald, når det bliver varmt nok, så flager det fuldstændig af. Og det kunne tyde på, at det skulle være til at fjerne i hvert fald. Om ikke andet, så har jeg tænkt på at skaffe noget varmeresistent maling og male over, som i hvert fald bare holder sig lidt køn. Min anden plan, den tager vi lige hen ved bålet. Godt. Min anden plan. Jeg har gennem et stykke tid, når vi har haft spist noget med flåede tomater og så videre derhjemme, så har jeg gemt dåserne. Jeg har skåret pænt af, og så har jeg lige klemt kanten her, så man faktisk får en fin jævn kant her, bortset fra et sted. Det kan klares med en hurtig gang filen. Jeg har ikke nogen fast plan for, hvad jeg vil gøre med dåserne, men jeg tager det lidt hen ad vejen. En ting, jeg lagde mærke til i dag, i forbindelse med det her Hobostove, det var, at sådan en dåse her, den kan lige holde en trænkerbrænder. Super smart. Så det skal vi selvfølgelig prøve at lege med. Og det der sker, det er at højden på Hobostoven, vi tager lige kameraet. Højden på Hobostoven, jævner vi lige ud. Står fladt, sådan der. Som jeg nu har sagt 3 gange. Højden på Hobostovet passer sådan nogenlunde med at den kan stå oven på trænkabrænderen på den her måde. Selvfølgelig er der også trænkæren. Den er bare ikke super stabil. Så nu prøver jeg den her opstilling og ser hvad der sker. Som I kan se, så står det og passer helt fint. Ganske fornuftig højde. I kan garanteret se flammerne. Og jamen, hvad kan jeg sige? Trænkegryden. Den lille trænkegryden til Tranke Mini passer perfekt. Så nu er det bare spændende om varmen kommer ordentligt op, og hvor længe der går før vandet det koger. Godt. Så fik jeg lavet mad. Det blev ikke helt som jeg havde forventet, men det smager meget godt. Jeg kunne konstatere, at Hobostove med spritbrænder, det fungerede ganske udmærket. Der skal nok bare en eller anden måde skal jeg hæve gryden på, fordi jeg lagde mærke til, at hvis jeg bare stillede gryden, så kogte vandet næsten ikke. Men hvis jeg løftede det bare 2 cm, så spilkogte det. Så der er et eller andet der lige skal justeres. Men det kommer nok. Så version 1. Jo, jeg vil kalde det en succes. Umiddelbart. Men version 2 bliver bedre. Håber jeg i hvert fald. Det var slut for nu. Tak.